Jakob, det må have været et glædeligt øjeblik, da du trådte ind på banen igen. Hvordan var det? Jamen, det var fantastisk. Det var hårdt, men jeg følte mig egentlig godt med derinde i de første 20 minutter. De sidste kvarter, der er rigtig træt. Det går fint alligevel. Og du kommer ind og har egentlig nogle ganske fine aktioner. Har du følt, at du er kommet godt tilbage i optræningen? Ja, altså nu har jeg jo som sagt blevet opereret for 3 måneder siden. Jeg brugte rigtig meget tid på genoptræning. Jeg har haft en kanon faktisk uge op til i dag. Og så er det jo bare lækkert at få lov at byde sig til igen. Ja, og hvordan var det at være en del af den her kamp? Jamen fedt, vi vinder. Så er det altid fedt. Lidt ærgerligt, jeg bliver jo egentlig sat, jeg skal sætte sig i spillet, der står 1-0 til os. Lidt ærgerligt over, at de kommer på 1-1. Men man må bare tage en stiv arm, og det gør vi så også. Og vi vinder så. Hvad der gør, at I kommer til at vinde i dag, føler du? Jamen, jeg tror egentlig, det er vilje. Det er ikke nødvendigvis smukt fodboldspil, men det er et godt sammenhold, vi har. Jeg synes, det er fedt, at når vi spiller, og når det bølger lidt op og ned, og det ikke er altid smukt, det er fedt, vi vinder alligevel. Og det værner lidt om team spirit og hårdt arbejde, synes jeg. Og som du siger, har du været ude i lang tid nu. Hvordan er udsigterne for, at du skal komme tilbage i topform? Ja, men udsigterne er rigtig gode. Jeg troede faktisk, at jeg var i lidt bedre form, end hvad det viser i dag. Jeg synes, det var en anelse hårdere, end jeg havde regnet med. Specielt også fordi, som jeg har sagt, jeg havde en god træningsuge og følte mig rigtig godt med. Men det er bare noget andet at spille kamp. Anders, tilbage på sporet med en sejr i en ellers jævnbyrdig kamp. Hvad synes du om den her kamp? Ja, jeg synes, det var en god kamp. Vi får 3 point sat på kontoen mod en rigtig, rigtig, rigtig fin modstander. Jeg synes, de var et godt spillende hold, som spillede et rigtig fint koncept. Heldigvis er vi både heldige og dygtige nok til at lige få den puttet ind til sidst. Så det er rigtig godt tilfreds med. Rigtig godt tilfreds med, at vi kommer hurtigt tilbage på sporet. Og kampen kunne nærmest være ind i begge holds favører. Hvad føler du, der gør, at det er jer, der render af med sejren? Jamen, vi har jo nogle skarpe folk, som er vant til at afgøre fodboldkampe. Og det gjorde de også i dag. På den anden side set, så har vi troen på det hele tiden. Vi har gjort det her mange gange før. Og jeg synes, det er altså, sådan nogle vaner er altid gode at få. At man ved, at man godt kan prikke den ind til sidst. Ikke? Også, det er værd, hvis man har haft nogen, hvor man har haft en masse chancer, så ikke får puttet lort af dem. Men det gør vi i dag, og det er en god vane her. Det var både en glædelig oplevelse og en lidt mere negativ oplevelse, da Jakob Eriksen kom ind, og Kasper Fromm gik ud med en skade. Hvordan ser det ud med de to? Jamen altså, det er dejligt at have Eriksen tilbage. Jeg synes, han er en rigtig fin fodboldspiller, kan supplere vores i forvejen rigtig dygtige hold endnu mere. Fromm får en forstrækning eller en fibersprængning. Det er, hvad der sker. Og der venter nok et par ugers pause, inden han er klar til at komme i sving igen. Men det er hvad der sker, og jeg tror, Kasper skal nok komme hurtigt tilbage. Med sådan en fin sejr, som I får i dag, hvordan føler du så det stiller jer frem mod det store opgør mod Hobro på tirsdag? Jamen, der er jo 2 store opgør, skal vi huske, ikke også? Altså, der er nu er der, hvad det hedder, et opgør mod Hobro, som vi ser frem til, så er der altså også Middelfart på lørdag, som vi glæder os rigtig meget til også. Så det her med, at man kan gå lidt mere med brystkassen frem ind i de her 2 opgør, det synes jeg er fantastisk. Har vi tabt i dag, og har tabt til Hobro, så har vi lige pludselig tabt 3 i streg, ikke? Men nu kommer vi hurtigt tilbage og får vendt den her negative spiral, vi var på vej ind i med nederlaget i Marienlyst. Det får vi vendt med det samme, og det viser bare holdets kvalitet.